En Mercedes-Benz el-lastbil har flere køreprogrammer. Du kan vælge mellem Economy, Power, Range og Manuel. Og du skifter mellem køreprogrammerne ved at trykke ind på konstant bremsearmen. Bilen starter op i program Economy. Med det så er bilens ydelse reduceret en lille smule. Du kan stadig lave kickdown, og du kan køre 85 km/t med fartpilot. Du kan stadig køre 90 med speederpedalen. Når du skifter til Power, så har du fuld moment, al motorydelsen tilgængelig, og du kan også lave kickdown, og du kan køre 90 under alle forhold. I programmet Range får du lidt mindre ydelse på motoren. Du kan ikke lave det, vi i gamle dage kaldte kickdown, som hedder boost nu, og du kan kun køre 80 km/t på fartpiloten. Du kan altid aflæse den øjeblikkelige rækkevidde på køretøjet nederst i venstre hjørne i instrumentbordet. Her 280 km svarende til de 2/3 af fuldt opladet batteri. Du kan også se det midt i instrumentbordet, hvis du har valgt den visning. Når ladestanden falder til et mere kritisk niveau, så vil bilen gå i køreprogram Range, og den vil frakoble forskellige forbrugskilder, så du får så lang rækkevidde til sidst som muligt.